Fantastisk udsigt ud over havet her igen. Thank you.
Jamen, så er vi gået fra agter og hen imod for, men slet ikke i skibets længde. Men vi har været nede på den restauration, hvor vi har spist de fleste gange, og nu er vi på vej ned til vores hyt. Vi startede på 13. etage, og lige nu her, så er vi på 5. Sådan, så kan vi gå ud. Så skal vi bare lige rundt om hjørnet her. Der er også noget prøft nogle gange. Sådan. Så. Jamen, så har vi gået hele vejen, og så er vi kommet ned, så er det anden gang i dag, der er blevet gjort rent, og nu er sengene gjort klar til at gå i seng, og det er fornemt, og her ligger nogle papir og dagens avis til i morgen, så kan vi læse i dag. Jamen, nu er vi kommet til Sankt Petersborg, vi står her på dækket. Meget tidligt om morgenen. Vi skal afsted her med et øjeblik. Men her kan man se, at der ligger andre krydstogtskibe. Så er vi i Sankt Petersborg. Vi har været ude og køre os en lille tur. Jeg har en del problemer med at komme afsted. Vi ser faktisk ikke det, vi vil se. Men nu er vi her. Og det er så et gammelt skib, eller hvad det skal forestille være. Det er en restauration. Derovre på den side der, det skulle være Vinterpaladset. Det er lidt fladt i det. Jeg kan forstå, at det ikke altid er så flot vejr her i Sankt Petersborg. Det regner faktisk meget og koldt det meste af tiden. Så vi har været heldige i dag. Jamen, så er vi blevet sat af igen. Og nu inde på et fort, tror jeg. Jeg tror, det er noget militær et eller andet i hvert fald. Flotte døre. Thank you.
is the Revolution. From Great Britain, mainly from England. Businessman. Jamen, så er vi blevet sat af igen. Jeg tror, vi er den cirka midt ind i Sankt Petersborg nu. Her skulle vi så holde i omkring 10 minutter. That Carl Rossin to accomplish the ensemble of the square. This building was designed, the yellow building was designed in the 19th century, and the green and white building of millimeters. Now we will drive along Palace Embankment, called so because, not only because the Winter Palace is located here. She wrote, place herself, she wanted her place to be staged. And this building was designed that time, but of course not only her PM or Russian mosaics, they delivered the... The place where Peter the Great was crowned as emperor. The office of Russian president's representatives in northwestern district of Russia. Close to it there is a small park, and on the... Det her, det er altså den terminal, vi skal ind til nu her for at komme ombord på skibet igen. Og her er lidt af det mere nye Sankt Petersborg. Men så er jeg gået helt hen foran skibet, for egentlig taget kunne filme det hele. Oppe der, med de store vinduer, det er der, hvor fitnessrummet er. Det er der, hvor jeg har været oppe at træne. Og det er altså bare en pragtfuld udsigt oppe foran. Men her har vi så Huizia i dens fulde længde. Så starter jeg fra en ende af, for ligesom at filme det, man kan få at spise. Dessert og frugt. Pasta. Gamle smidel også nu her, så det er det sidste vi får af Sankt Petersborg. Så brøler det, ikke? Og det er skyline fra Sankt Petersborg, vi ser nu her. Der skulle bo omkring 5 millioner i byen. Og det vi ser nede her, det er selve terminalen, modtagelse og afgang. Alt det vi ser herude, det er parkeringspladser til busser, der kommer. Og dengang vi
kører der, var der fyldt op hele vejen med busser.